kongen var der ikke, der mange, der har hørt om dig. Hvad skyldes? Hvad er grunden til din store fremgang? Ja, til dels træning. Det vil sige, det må jeg altid sige, at det er det, der hjælper. Jeg har en rigtig god træningskammerat i Christian Jensen, som også løb i dag. Og han har simpelthen bare fået mig til at træne rigtig meget. Og så er vi i USA nu, hvor der er virkelig kvalitet. Vi er 13 drenge på samme niveau, der kan ligge og presse ham. Og vi har prøvet de her store løb før, så der er ikke så mange nerver på. Det tror jeg, det er med til at gøre en god indsats her. Ja, fordi altså College Cross er kendt for at have rigtig højt niveau. Hvordan oplever du det i forhold til i dag? Jeg vil sige, jeg synes, at kvaliteten var stor i dag. Jeg havde faktisk forventet, at jeg skulle være måske en lille smule længere fremme, men der var langt op. Et halvt minut eller sådan noget. Men man kan sige, til de store løb, vi har været til i USA, han lavede på samme måde. 30 sekunder til førerfeltet. Så jeg tror, lidt flere år med de store løb der, så skulle der være chance for at følge med. Ja. Nu er cross-sæsonen forbi for dit vedkommende, formoder jeg. Så gælder det indendørs. Ja, på vores skole har vi ikke en hair track, så vi skal løbe et eller to indendørsløb i februar. Ikke når vi satser så meget på, og så ud og slå nogle rekorder til sommer på banen. Ja, ser vi frem til. Tak skal du have. Tak.